Velkommen til en kort guide, hvor vi viser dig, hvordan du kommer godt i gang med LO Plus medlemskort-appen. Appen indeholder dit medlemskort til fagforeningen samt en række andre fordele. Start med at hente LO Plus medlemskort-appen. Appen er gratis, og du skal søge efter LO Plus der, hvor du plejer at hente apps. Du kan også sende en sms med teksten kort til 1999, så sender vi dig et link til download. Når du har trykket hent, lægger den sig blandt dine andre apps og er nu klar til brug. Log ind med NemID. Første gang du logger ind i appen, skal du bruge dit NemID-nøglekort. Skriv dit brugernavn og adgangskode, og tast nøglen fra dit NemID-nøglekort. Tast nu dit CPR-nummer og godkend medlemskortbetingelserne. Derefter skal du vælge din personlige kode på 4 cifre. Nu kan du bruge dit elektroniske medlemskort og få rabatter og fordele i mere end 1.300 forretninger og webshops landet over. God fornøjelse!